God aften, vi er Wolf Morgenthaler, og lige om lidt skal du se et afsnit i vores nye tv-serie. Og det fine ved aftens afsnit er, at det får en til at tænke. Ikke på noget bestemt, men lige nok til at minde dig om, at du har resterne af en hjerne, på trods af, at du har set samtlige afsnit af Paradise Hotel. Tillykke. God fornøjelse med pandaerne. Livet er en lang række af svære beslutninger. Sådan, det var ugens indkøb. Mine pligter som husmor gjort til topkarakter. Ej, se! En spændende hamster. Den kan trylle. You've come to me the day on my daughter's wedding. Den kan lave parodier. Jeg vil have den hamster. Kom så, unger. Nej. Vi er ikke råd, Konrad. Vi skal spare. Kom så. Det betyder som tøs. Push up, trusser. Jeg må bare have de trusser. Min numse vil blive ligesom et mega super hot Mount Everest. Jeg har ikke råd til den slags plet. Hej. Du tuder øjne, min tøs. Men altså, ikke lade narre så simple reklamer. De er skabt til at manipulere med jeres hjerner. Et spabad med indbygget fællesanlæg og storskærm. Mulighed for at kombinere misbrug og wellness. Det har jeg altid drømt om. Mor, du har lige sagt, at vi ikke har råd. Jeg ved det godt, men kombinationen af varm vand og fadel minder mig om dengang, jeg lå inde i min mors mave. Ej, hvor var det dejligt, når hun var rigtig fuld. Hallo, det er Jørgen Ingenam. Hej Jørgen, det er din bedste ven Tommy. Er du klar til i aften? Det kan du tro! Yeah! Tak for en god sludder, Tommy. Jeg glæder mig til at opleve mere af samme skuffe senere. Vi ses! Hej. Hvad sker der, Jørgen? Hvorfor ligger du ikke på? Jeg kan ikke ramme knappen. Her sidder vi. 3 fattige unge. Er du stadigvæk ung, mor? Hun er i hvert fald herrefattig. Jeg hørte jer sludre om, at vi er fattige. De har da en lille slat penge. Har vi det? Jep, og dem har jeg tænkt mig at bruge i aften på en rigtig mandetur med min gode ven og kollega Jørgen Ingenarm. Hvorfor bruger du pengene på sådan en handicappet idiot? Vi mænd, vi har brug for at kaste penge i grams nogle gange. Spare ribs, fodbold, øl, grine højt og dunke hinanden i ryggen, når nogen siger noget lattervækkende op, hvor dårlige kvinder kører bil. Jørgen Ingenarm, er det ham mutant uden arm? 0 arme. Har manden så 4 ben? Ellers er det unfair. Det er et kælenavn, fordi Jørgen engang mistede begge arme på en ellers fornøjelig firmatur fuld af højt humør. Jamen, det er jo tid til at samvær i familiens skød. Hej. Det er hermed bevist. Jeres far tænker kun på sig selv. Lede egoist. Hej, Tommy! Hej, Jørgen. Skal du lige have en kold vejser? Det kan du tro. Hold lige rette, mens jeg åbner. Hvad fanden laver du, Jørgen? Du skulle holde rettet. Jeg har ikke nogen arm, Tommy. Nå, nej. Skål! Hvad laver du, din idiotiske dommer? Han rørte ham slet ikke. Hvis jeg havde arme, havde jeg tyret en øl lige i fjeset på den dommer. Du kan beholde panten, dit blinde fjols. Du er vel nok en god kammerat, Tommy. Men en ven som dig behøver man slet ingen arme. High five, Jørgen. Nej. Åbn hangaren. Er du klar til en spare ribs flyver? Igen.
Du skal ikke flytte dig. Sid stille. Sådan. Skål! Farvel! Så skal vi på stripbar! Kommer du? Stop, Jørgen. Vi skal lige prøve denne her herlige maskine. Jeg har altid haft det meget svært med enarmede tyveknægte. De minder mig om mit livs tragedie. Nu ikke så sart, Jørgen. Så skal der satses. 1 hakkebøf, 2 hakkebøffer, 3 hakkebøffer. Jeg har vundet! Yes! Det bliver med! En kaskade af rigdom! Jubi! Yes! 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 100.000 kroner! Tillykke, Tommy! Det her er min anden store triumf i livet. Jeg glemmer aldrig den første triumf. Og smash! Yes! Jeg vandt! Konrad tabte, jeg vandt! Taber Konrad! Den står altså 20-1 til mig. Nu når jeg har tænkt tilbage, så var min første triumf faktisk ikke helt lige så stor en triumf, som jeg troede, før jeg tænkte tilbage. Men så er det her min eneste sejr nogensinde. Det er noget helt specielt. Det skal der fejres med endnu en dreng! Det skal vi. Du giver. Det er sådan en aften som den her, der lindrer smerten i mit liv. Smerte, det er lårklaskende sjovt. Ja, det er det måske nok ikke. Siden jeg har mistet min arme, har mit liv været så hårdt. Hårdt liv? Det... Et liv uden arme kan være så uendelig trist. Så skal du bare holde godt fast i håndtaget. Ej, altså. Ej, hejer! Du skal bare slå dem på næsen. Og nu, Jørgen, skal du give hende ringen på. Vil du ikke gøre det? Jeg troede, du elskede mig! Op med paraderne, Jørgen! Op med paraderne, Jørgen! For fanden, Jørgen, du er helt åben! Op med paraderne, Jørgen! Jeg har aldrig hørt noget skækker. Jeg bliver nødt til at grine uafbrudt i lang tid. Ej, det er trist. Der må da være noget, du kan gøre. Det er der faktisk også, Tommy. Se den her reklame for nogle dygtige læger. Her på Perfect Medical Lab er vi specialiseret i state-of-the-art proteser. Jeg kan ikke nå min bold. Vi har udviklet en teknik, der gør det muligt at få sat armene på igen. Nu kan jeg nå min bold. Hvis du ikke har nogen arme, så tilbyder Perfect Medical Lab den nyeste og mest effektive løsning til dig. Der står, at operationen koster 100.000 kroner. Når jeg sidder og hører på din historie, så tænker jeg på, at livet skal nydes, mens man har det. Ja, så sandt. Jeg har besluttet, at mine 100.000 skal bruges på en motorcykel. Det har jeg altid drømt om. Bare suse afsted. Ene mand. Bare mig. Ingen andre. Det er en mægtig fin idé. Det har jeg fortjent. En kværn. Hvad er det for en tid at komme hjem på? Hej, Debbie. Der opstod en situation. Jeg har vundet 100.000 kroner! Og jeg ved præcis, hvad I tænker. En talentfuld hamster. Esbabel. Push-up-trusser. Præcis. En motorcykel. Nej, Tommy. Jeg vil have et hjemmespag med fadelsanlæg og storskærm. Det er min drøm som moderne kvinde. Det lyder som en rigtig dejlig drøm. Ja, og det koster 87.000. Tænk, hvis du havde vundet pengene, så kunne du have købt det. Vil du ikke give mig det? Nej. Nu kommer tårerne, Tommy. Det er salte vand, der fosser ud af øjnene og skyldes følelsen af at blive forrådt. Du er Judas, og jeg er ham den anden, hvis navn jeg glemmer lige nu. Som Judas nægter at gøre til en lykkelig kvinde. Det står i Bibelen, Tommy. Bibelen! Stop den snak om Bibelen. Jeg er ikke muslim. Hvad er du så? Nå ja, du er skaldet. Jeg vil gerne forkæle mig selv. Det har jeg fortjent. Fortjent? Ja, jeg har altid været et ordentligt menneske. Er det ikke rigtigt, Jørgen? God gamle jas. Jo, Tommy er god nok, Debs. Han har fortjent at bruge de 100.000 på en motorcykel. Det vil jeg også gøre, hvis jeg havde haft arme. I to fjolser! Du skal ikke kalde Jørgen for to fjolser. I er gode venner. I to enormt store fjolser, ikke? Jo, det er vi. Det er vi. Jørgen,
Kan du huske den dag, du mistede armene? Ja, det var på firmaturen til Aqua Adventure Park. Det var ubehageligt. Er det ikke på tide, at du fortæller din såkaldte ven sandheden, var Tommy? Debbie, det taler vi ikke om. Hvad snakker jeg om? Nu skal du høre sandheden om din arme, Jørgen. Goddag alle sammen. Hvem skal have lov til at fodre Betsy i dag? Tag mig. Tag mig! Hvad med dig med de lange arme dernede? Ja, hvor er jeg heldig. Nu skal du holde fisk, og så vil Betsy hoppe op og lige så forsigtigt snuppe den ud af dine hænder. Se mig! Hvorfor er det altid Jørgen, jeg er så heldig? Dumme lorte Jørgen. Hop, Betsy! Den lille delfin tog min arme! Jeg anede ikke, at dyr havde en åbning i ryggen. Alle ved da, at delfiner har åndehuller bagpå. Konrad, tig stille. Du er ikke marinebiolog. Bare koncentrer dig om at blive bedre til at spille bordtennis.